Kære alle sammen, nu er 2008, det er ved at få en ende og ved at lægge sig ned og slutte. Vi skal i dag snakke om, hvordan 2008 har været. Vi glæder os nemlig til et nyt år, 2009. Og i dag, der skal vi holde min nytårsaften, for i dag er det nytårsaften i dag, og i dag holder jeg min nytårsaften-vlog. Og vi skulle gerne nå at komme ind. I 2009. Og vi skal nemlig ind i 2009 nu. Okay, nu kommer det. Nu sker det. Ding! Ding! Godt nytår!